bare tage et minut og bare trække vejret. Og så sådan træk vejret, bror. Og så luk øjne. Og så prøv at få de flashbacks, de her minder. Og ikke de negative minder. Snakker du til mig? Ja, jeg snakker til dig. Nå, okay, undskyld. Ikke de der negative minder, men de der sådan der glade minder og sådan der... Nej, nej. Mm. Der, hvor du mister din møde om Al-Azaz, mener. Forstår du, mener? Og så bare sådan tænkt, okay, prøv at høre. Er der mere, du kan sige, så jeg kan være der sådan 100%? De plejer at sige, at dengang, at dem herfra ikke blev til noget. Det var de meget typiske folkelærerskole. En som Anne Grete kunne sagtens sige sådan noget. Ja, der, hun troede ikke på mig. Og så bare tage tilbage til de her sjove minder, der har formet dig, egentlig. Der har formet dig og din humor. Og ja, Johnny! Stor bak på frit! Skal jeg åbne øjnene? Og jeg fucker helt vores vibe op. Nå, men fuck det. Skal jeg åbne øjnene? Ja, åbne. Okay. Bror! Mayonnaise, Abbe, og ketchup. Abbe, vil du ikke lave en hotdog, kun pølsebrød?